Hej og velkommen til Fra middelalder til moderne mad. I dag står den på mandler, og vi skal snakke om især mandeldrik, eller mandelmælk. Fordi det har rødder tilbage til middelalder. Det er ikke en ny substitut for mælk, komælk, men faktisk noget, man har skriftlige kilder på helt tilbage fra middelalderen. Og det er jo fordi, at indtil midten af 1800-tallet, der har især komælk været en sæsonvare, da en ko kun leverer mælk, så længe den har en kalv, der dier hos den, og den har tilstrækkeligt med foder. Og det varede gerne til omkring juletid, så begynder det gode foder at slippe op, og så er det, at der ikke produceres mælk hos en ko. Så man har allerede i middelalderen fundet ud af, hvordan man kan lave en substitut ved at bruge mandler. Og jeg har i den her kogebog af Bi Skaarup fundet hendes opskrift, som jeg skal prøve senere. Og så vil jeg prøve at smagsteste den i forhold til den her industrialiserede, moderne mandelmælk og se, hvordan den rent sensorisk fungerer. Så nu vil jeg gøre som en mandel og smoothie i køkkenet. Hej.